Jeg har gruppet portrætter af selvet. Det begyndte jeg med, jeg lavede sådan en gruppe portrætter i Island, og jeg tænkte om det, og det er mange forskellige karakterer der, og, men så fandt jeg ud, at det var, alle var en del af mig selv, så har jeg fået en idé at kalde det gruppe portrætter af selvet, fordi alle disse karakterer, måske 7 karakterer i en på et billede, eller mest er det 16, og så alle repræsenterer en del af mig selv. Det kan være den sådan ansvarlige familiefar, eller den som er ligeglad, eller den som er et lille barn, eller en gammel kvinde, eller min kvindelige side, og så alt. Så sætter jeg alt til sammen, og så får man et billede af et menneske. Men mange forskellige sider. Og det troede jeg var så interessant, at det var en ny måde på at lave selvportræt. Her i det billede her, så begyndte jeg bare at improvisere. Jeg ved ingenting, hvad jeg skulle gøre. Og så pludselig har man den store tunge her, og jeg troede, at det må være den islandske tunge. Men den som kontroller tungen er en sort mand fra USA. Fordi jeg var i USA, når jeg var ung mand, og en af de første, som blev inspireret af rap og hiphop. Så min islandske tunge er kontrolleret af rap og hiphop, og det har jeg tænkt efterpå. Og så er det 6 forskellige sider af mig. Det er fodboldhuligan, som har ansigtsmaling. Island, afram Island. Og så er den ansvarlige, den her, han ved, hvorhen vi skal, og så er jeg som lille dreng her med min pensel, og så er det, ja, måske hans mor, og så har vi den her, som er julemand, men også cheerleader, og det er han, som laver reklame for Hallgrímur på social media og alt det, og så alle disse sider kommer til sammen på et ski. Fordi jeg var skiløber i min ungdom, så det passede godt. Så we are skiing home for the holidays. Ja, så har vi her en ny serie, som jeg lavede sidste år. Og jeg lavede et billede om hver dag. Og jeg fik den idé, at jeg skulle lave 4 ansigter i et ansigt. Så det er portrætter af folk med 4-foldige ansigter. Og det kommer fra den idé og den følelse, som man har i nutidens samfund, at man skal have 8 øjne for at fungere i vores samfund. Fordi det er så mange ting, som sker på samme tid. Man skal følge med sin familie, og så Facebook, og titte på TV, og se på TV, og lukke på sin e-mail, og følge med nyhederne, og X, og Messenger, og så måske et øjne for Gud. Så det kommer fra den følelse, at man er helt tvistet hele dagen rundt, og det er så. Jeg føler mig aldrig rigtig godt med det, så jeg prøver at transportere den følelse over til disse tegninger her.